er Jesper Ottosen og Emma Liksiewicz et ægte par fra Viby skal til VM-fodbold i Rusland i aften, fordi manden er af peruansk afstamning, mens konen er dansk. Ægteparret aftalte, at hvis Danmark og Peru kom i pulje sammen, skulle de til Rusland for at være på plads på stadion i aften i Saransk, fortæller manden, Henrik Lange. På dagen for lodtrækningen sagde jeg, at hvis Peru og Danmark kom i pulje sammen, skulle vi afsted, og det indvilgede min kone i, og vi glæder os sindssygt meget. Henrik Lange fortæller, at hans kone Helle Friis nærmest havde glemt deres aftale. Hun var taget til firmafrokost, og havde ikke skænket det en tanke, men jeg har så hørt efterfølgende, at drengene til festen havde siddet og set det, og hun var kommet forbi. Og havde sagt, nå, men jeg skal til Rusland, hvis Peru og Danmark er i pulje sammen, og så havde alle drengene kigget på hende og sagt, du skal til Rusland. Henrik Lange hæber allermest på Danmark i aften. Copyright privatfoto. Henrik Langes kone stod ved aftalen, selvom hun ikke er specielt begejstret for fodbold, fortæller han. Hun kender ikke fodboldreglerne, men vi må se, om det er tids nok til, at hun kan nå at lære reglerne, siger han. Selvom hans aner er peruanske, er han ikke i tvivl om, hvem han hæber på i aften. Ser helst en 5-4 sejr til Danmark. Vi skal have masser af mål og glæde på tribunerne, men det er Danmark, der skal vinde. Danmark første kamp mod Peru ved VM i aften kl. 18. Her fortæller Henrik Lange om aftalen med sin kone.